Jeg har fået mange nye kontakter. Jeg har lært rigtig mange mennesker at kende, og jeg glæder mig til at række ud, når jeg kommer tilbage på kontoret. Jeg deltager på messen her, fordi at det for mig er vigtigt at være up to date på, hvad der sker ude i markedet, og se nogle af de nye løsninger, og måske også spotte nogle nye behov, som jeg kan tage med hjem og bruge i virksomheden hos os.